Bag ved Aarhus og Stup 10. I dag skal vi snakke om funktionel ledelse. Funktionel ledelse er en kompleks tilstand, hvor man både kan have fysiske og psykiske symptomer. Symptomerne kan variere alt fra muskelledesmerter, træthed, koncentrationsbesvær til mavetarmproblemer. For at få diagnosen må man ikke kunne have anden mulig årsag. Det vil sige, at ens symptomer må ikke kunne forklares med anden sygdom. Funktionelle ledelser kan komme både efter fysiske traumer eller psykiske traumer. Det kan også komme snigende over tid. Man taler altså om, at hjernen og kroppen ikke kan finde ud af at arbejde sammen, og nervesystemet er dysfunktionelt. Nogle mennesker kan have mange symptomer, mens andre kan have få symptomer. Det er dog vigtigt at sige, at den her gruppe her er invalideret i sådan en grad, at man har en forringet livskvalitet. Det er vigtigt, at man forsøger at bryde det mønster, man er kommet i. Og nervesystemet har brug for et positivt feedback. Og ved at både få ro på nervesystemet, men samtidig udfordre det en lille smule, kan man hele tiden arbejde med at øge ens tolerance, og derved kunne mere i hverdagen. Hurtig og grundig hjælp har vist sig at have et rigtig positivt resultat. Det er vigtigt, at når man hjælper folk, at man kommer rundt om det hele menneske, og hjælper med de udfordringer, der kan være, og dem, der kan komme ud fra dem. Det er svært at give en specifik øvelse til den enkelte. Men generelle øvelser som vejrtrækning for at få ro på nervesystemet, generel motion for at udfordre nervesystemet, men med fokus på et positivt feedback, kan altså være nogle vigtige redskaber for at komme videre. Hertil kan det være en god idé at finde 4-7 forskellige ting, som du ved giver dig energi. Prioriter minimum en af tingene hver dag for hele tiden, og hver dag prøve at få noget mere energi ind.